ikke selv valgt det her. Det er jo bare noget, jeg bliver nødt til at gå igennem. Når vi ser på kræftbehandlingen af børn i Danmark og i Norden, er den blandt de bedste i verden. Vi har sagt til hende, det er okay at være ked af det, og det er okay også at have det sjovt. Fordi man får diagnosen en kræftsygdom, så skal man jo ikke sætte livet på standby og bare sidde og synes, det er helt uretfærdigt. For Aja Egetoft er kampen kun lige begyndt. For 5 uger siden fik hun ondt i brystet, og efter flere undersøgelser opdagede lægerne en stor svulst i hendes brysthule. Det var en kæmpe omvæltning for mig, fordi at jeg gik fra at være helt fuldstændig rask til at have det godt, til at være indlagt på hospitalet, hvor folk gik rundt i hvide kitler og skulle stikke min arm og lave alle mulige undersøgelser. Så alle hiver og flår i dig og stikker i dig og kører dig igennem maskiner? Mm. Ja, og det gør bare ondt. Men jeg er helt sikker på, at min smertegrænse, den er helt sikkert rykket sig, fordi at jeg kan næsten faktisk ikke mærke, når jeg får taget blodprøver nu. Hvor har du så fået kræft? Herfra, i brysthulen, sidder der så selve kræften. Og hvad skal der gøres ved den? Jeg skal i kemo et halvt år. Kemobehandlingen betyder, at Aja nok kommer til at miste alt sit hår. Det er nemlig sådan med kemo, at det er en slags gift, som slår kræftcellerne ihjel. Men desværre så slår den også nogle af de raske celler ihjel, som for eksempel hårcellerne. Philip, han er næsten færdig med hele sin kemobehandling, og han har for længst tabt sit hår. Men kemoen gør ham stadig temmelig syg. Hvor mange dage af gangen er du rigtig, rigtig syg? Det kan være 5 til 7 dage. Ja, og så er det bare ikke sjovt? Nej. Hvad oplever du så, når du har det rigtig, rigtig skidt inde i sengen? Hvordan er det? Det er ret vemmeligt med smerter og det der. Altså, sidste kemo, der havde jeg fået blevet indlagt, fordi jeg lige pludselig, så gik det helt amok med mundbetændelse. Men jeg kan se, at der er ballonger på dit stativ. Mm. Hvorfor? Ja, det er fordi, at jeg kører min 6. kur, og det er sådan set også den sidste. Hold, hvor er det bare godt. Tillykke med det. Mm. Hvad nu, hvis kemoen ikke var opfundet? Men det var den jo sådan set heller ikke i gamle dage. Så der var det en ret farlig sygdom. Der var mange, der er døde af den. Og da jeg hørte det, der blev jeg rimelig nervøs. Om jeg så ville dø, eller hvad der ville ske med mig. Men du lever ikke i gamle dage. Den er opfundet. Ja, så det er jeg sådan set ret glad for. Vi skal ikke mere end 1 til 2 generationer tilbage, før næsten alle børn med kræftdøde. Vi skal kun en generation tilbage, før halvdelen af børn med kræftdøde. Så det, der er sket inden for de sidste 20-25 år, det er jo et medicinsk mirakel i virkeligheden. Det er en af de største revolutioner, det er det, vi kan tilbyde børn med kræft. I dag bliver 3 ud af 4 børn med kræft helbredt for deres sygdom. Og når man ser på kræftbehandlingen af børn i Danmark, så er den blandt de allerbedste i verden. Hej. Hvordan går det med Isak i dag så? Han har det meget bedre, end han havde i går. Så lå han bare. I dag gider han i hvert fald at lege med sit tog. Men forskerne ved endnu ikke, hvorfor børn får kræft. Det er blandt andet det, de forsøger at finde ud af. De er praktisk taget aldrig oversat af deres kræftsygdom. Det er ikke, fordi de har levet et usundt liv. De er bare blevet ramt af en række tilfældigheder, som gør lige præcis det barn fik kræft. Så det er ikke de særligt svage børn, der får kræft. Nogle gange er de næsten de sundeste børn, der får det. Så det kommer som en lyn fra en klar himmel. Har du været bange? Nej, ikke rigtigt. Fordi at lægerne og sygeplejerskerne, jeg regner med, at de ved, hvad de laver og sådan noget. Så jeg føler, at jeg er i trygge hænder. Og det kan du mærke? Mm, de er rigtig, rigtig søde alle sammen. Er dine forældre gode til at tage sig af dig? Ja, rigtig gode. Jeg vil sige, den gave, hvis man skal finde noget positivt i det her, og få lov at være kommet så tæt på sin teenage-datter, fordi man snakker om alt muligt også udenfor, og der er ikke de hemmeligheder, jeg ikke har hørt nu. Og det er så dejligt, at man bliver tæt. Og Aja har også set os græde, hun har set os være kede af det, og hun har synes, eller set, at vi synes, det er dybt uretfærdigt og frustrerende at være her. Hvis jeg er ked af det, så snakker vi om tingene og sådan noget, så jeg får det ud. Og
Ja, det hjælper faktisk, så hjælper det, når min far nusser mig under tæerne, fordi så... Slapper du af? Ja. Det er den der balance hele tiden. Hvordan har hun det? Sådan har vi det også. Er hun ked af det, så bliver vi også ked af det, men prøver at være den stærke og trøste hende. Børnecancerfonden er en privat organisation, som ikke modtager offentlige tilskud. Siden 1995 har fonden samlet penge ind til at forbedre vilkårene for børn med kræft og givet mange millioner kroner til forskning i børnecancer. Det er ekstremt dyrt at forske, men heldigvis har forskning i Danmark udviklet sig voldsomt inden for de sidste 5-10 år. Og det er ikke mindst på grund af den støtte, vi får fra private fonde, først og fremmest Børnecancerfonden. Jamen, formålet med Børnecancerfonden, det er at give kræftsyge børn og deres familier de allerbedste vilkår under deres sygdomsforløb. Vi vil gerne sikre, at børnene får den allerbedste behandling, og vi vil også gerne have, at de har det så godt som overhovedet muligt under det behandlingsforløb, som de skal igennem. Forskningen er den vigtigste årsag til, at vi i dag helbreder langt hovedparten af patienterne, og det vil være den vigtigste årsag til, at vi formentlig en dag kan helbrede næsten alle. Det vi gør ud over at give penge til forskning, det er også, at vi gerne vil have, at familierne har det så godt som muligt. Og det gør vi blandt andet ved, at man kan søge det, der hedder et forkælelseslegat. Det er sådan, at alle familier, som har et kræftsygt barn, de kan søge penge til en god oplevelse, eller en computer, eller en PlayStation, eller hvad det nu er, der er vigtigst for lige præcis det her barn og den her familie. Børnecancerfonden, de kommer med gaver, og jeg har både fået bamser og perler, og man kan søge legater og alt muligt, og jeg har faktisk søgt sådan en legat. Og så, hvis jeg får de penge, så skal jeg have en computer, så jeg kan skrive med mine venner og sådan nogle ting. Og lige præcis det med breve og mails fra venner og familie er rigtig vigtigt, når man ligger alene på en hospitalstue. Jeg får rigtig mange mails, og jeg får breve, og jeg elsker det. Jeg elsker at sidde og læse nogle ting og billeder og alt muligt. Det er en af de gode ting. Skal du lige hjælpe mig? Jo, øjeblik, jeg skal lige. Der skal du få kortbryggerne. Du skal finde det størst mulige tal, der du går op, både 9 og 21. Ja. Ja, du kan bare skrive. Altså, den her bog må du godt skrive. Ja, fordi når man bare skal sidde og skrive bogstaver, så kan det være. Prøv at du ved helt vildt meget om kræft. Hvad skal du være, når du bliver stor? Jeg har tænkt mig at være opfinder. Skal du opfinde? Ja, jeg vil opfinde. Hvad vil du så? Måske en kemo, der kunne kende forskel på den lille bitte forskel, der er på mine bakterier og tumorens bakterier. Jamen, så skal du være forsker jo. Mm. Jeg skulle hilse og spørge for Philip op på 50-54. Han vil jo godt hernede arbejde, når han bliver lidt større. Hvorfor du ikke opfinder eller forsker i en kemo, der i stedet for at dræbe det hele, kun går målrettet efter det, den skal fjerne? Det tror jeg kommer. Men tror, der går nogle år endnu, før vi kan hjælpe Philip. Men vi er lige så interesserede i at løse den problemstilling, som han er. Og vi glæder os til at se ham herovre. Han vil hjælpe til. Det er godt. Det er godt. Det gør så ondt, når man kommer igennem det. Og jeg tror her, man får nogle ukendte kræfter, man ikke tror, man har. Og det er en vigtig ting. Man må ikke miste modet, selvom det er svært, og det ser sort ud. Det er vigtigt at holde fast i det, man havde før, og tænke, det er bare en periode, man skal igennem, og så er det overstået. Nu her med et halvt år, når det hele er væk, og du skal ud og leve dit eget liv igen, hvad glæder du dig så mest til? Jeg glæder mig allermest til min konfirmation. Den skal bare være en kæmpe fest. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til.